Goddag mine damer og herrer, Jesper Dagen her, og jeg havde iPhone. Min egen telefon er gået i stykker, så derfor har jeg lånt min kammerats iPhone 3. Og ja, jeg ved godt, at iPhone 3 er gammel, men den virker. Og så, og jeg har aldrig kunne lide iPhone, men jeg tænkte, fuck it, den virker, det er telefon, jeg skal bare gå ringe. Så har jeg lige været i Netto, og tænker, nu vil jeg vlogge, fordi at der er sket noget specielt i dag. Og halvvejs, jeg tror, jeg har gået 10 minutter og snakket til det her lort. Og halvvejs igennem, så finder jeg ud af, at den bare frosset. Så går jeg tilbage for ligesom at se filmen, hvad den har nået at optage, så kan jeg starte derfra igen. Og så kan den sådan beskadige hele filmen. I 10 minutter. Nå, nok om det. Jeg har nået 900 subs. Tak for det. Og i den anledning, så vil jeg uploade en time special Idolive video. Og det er, fordi vi sad og optog og spillede i 3 timer, og der skete så mange ting. Vi havde faktisk en rigtig god dag i Idolive. Vi blev de mest eftersøgte på serveren. Vi tog så mange gidsler, dræbte så mange mennesker. Så det vil jeg simpelthen samle sammen til en time special i 900 subs. Så tak til alle jer, der har subscribet. Tak til alle jer gamle, der har været der siden starten. Tak til alle jer nye, der lige er kommet til. Og alle jer, der ikke har subscribet endnu, gør det. Og simpelthen derfor, jeg var i Netto. Det var for at fejre, jeg havde fået 900 subs, og jeg var i Netto at købe pålæg. Det havde ikke så meget med de 900 subs at gøre, fordi jeg skal jo spise. Så ja, det ved jeg ikke. Ah, det er bare for sjovt. Det bliver noget en fest. Tjek her. Vi har det hele. Og åbent nu. Der er øl og cocktailbølser. Så ved man, det bliver, man ved, det bliver en fest, når der er øl og cocktailpølser. Så ved man, det bliver et brag af en fest. Men ja, til alle jer nye, der lige er kommet til, hvis I ikke ved det, så har vi også en Minecraft-server. IP'en står nede i beskrivelsen, så husk at komme ind og join den og spil sammen med os. Jeg spiller også derinde. Så hvis du har lyst til at spille det sammen med mig, spille det sammen med Lasse, spille det sammen med Jonas, spille det sammen med Knud, spille det sammen med whoever der er derinde, så kan man spille med os. Og like videoen, hvis du kunne lide videoen. Og igen, tusind tak for jer 900 subs, eller det vil sige faktisk 901, der var en, der lige sprang på den anden også. Så tusind tak til alle jer. Husk at subscribe, hvis du allerede har gjort det, for chancen for at se, hvordan der kommer en ny video, og lad os få den op på de der 1000 der. Det er et dejligt rundt tal, og så skal jeg også nok lave en 1000 special, men det bliver en kæmpe special, fordi 1000 er jo noget specielt. Så ja, og indtil da, ses næste gang. Peace!